I dag skal beboeren Bente ud på cykeltur. Men inden de skal ud at cykle, får Bente en cykelhjelm og et pulsur på. Og hendes cykel bliver udstyret med en GPS. Pulsuret og GPS'en er koblet til internettet. Derefter cykler de en tur ud i skoven. Undervejs møder de et egern, og pædagogen tager et billede af Bente og egernet. Derefter cykler de videre, og snart er turen ved vejs ende. Da de er kommet hjem, sætter de sig i sofaen og med iPad'en og snakker om turen. De kan se billedet af Bente og egernet, ruten og kilometerne de har cyklet, og hvor høj Bentes puls har været undervejs. Bagefter rater Bente sin tur på, hvor god hun synes, den har været, hvordan vejret var, og hvor meget det blæste. Derefter kan hun tilknytte en lille kommentar til turen. Senere på året kan den daglige leder gå ind og trække statistik på, hvor meget der er blevet kørt, og hvor høj pulsen har været. Dette kan bruges til at dokumentere beboerens sundhed overfor sagsbehandleren.